besser der denn das der dem Video Wolfs Lies geteilt und dann bleib ich redigiert und dann nur der bleib bei einem Video so ja yeah. Der ist dann ist ja ja ich denke mal stopp bei YouTube für die also ja dann merkt ihr da kommen nächsten andere nur ja, jeg gider bare ikke. Det jeg lægger næsten aldrig noget ud, og det er bare nogle gange, er det lidt svært at finde på idéer, og sådan noget. Ja, jeg kan bare, det er bare mega svært. Og hov. Så ja, det er derfor, at jeg har travlt og sådan noget. Men altså, det kan godt være, at jeg har tid til nogle gange, men altså, jeg skal lige sige sko og sådan noget, jeg også, og så glemmer jeg op til, og sådan noget. Ja, så derfor har jeg tænkt mig at stoppe på YouTube, og det er selvfølgelig ærgerligt, godt for, at jeg har fået en ny gamerstol, sådan noget rigtig fedt. Så ja, det er så lidt surt, og så der er også en rigtig, ting, som jeg gerne vil sige, og det er, at jeg ved ikke lige, om jeg kan sige det, men april snart. Ej, jeg tror godt, at der var mange af jer, der ikke troede på den, fordi jeg er nok aprilsnarkloven. Jeg er den dårligste til at lave aprilsnarkloven. Men hvis I hopper på den, så må I meget gerne skrive den i kommentarerne. Jeg tænkte, jeg skal lave sådan en video her, fordi at der er mange, der gør det, så jeg tænkte, hvorfor ikke gør det? Og jeg lægger, det er noget, jeg aldrig lægger noget ud, og det er altså også mega irriterende. Jeg glemmer hele tiden. Og den nye gamestol her, jeg kan rigtig godt lide den. Der kan godt være, den er lidt stor til mig. Det kan godt være, lige fra videoet her, så er jeg højere end den, men man lægger mig ned. Okay. Nu læner jeg mig normalt tilbage, så er det den her. Ej, men det I må meget gerne skrive ned i kommentarerne, hvis I har været på den. Skriv, hvis I ikke gjorde, og hvorfor gjorde I ikke. Kunne I se på mig? Der var godt nok et sted, hvor jeg sådan jeg var ved at grine sådan en gang. Men jeg har prøvet at lave, og prøvet at bruge mange videoer i det, og de lykkedes ikke. Så ja, endda læreren fik mig i en aprilsnak, det synes jeg bare mega lort. Mit hår. Okay, men vi ses. Jeg håber, I nåede den her video her. Og husk at like, hvis I kunne lide den, så jeg siger jo lidt, at jeg gætter spurgt.